Kør den, Jakob, eller hvad? AG Fokus har fået til opgave at finde nogle af de AGF-spillere, der var med til at vinde pokalfinalen i 1996. Den slags spillere, der rent faktisk har haft succes i AGF i nyere tid. Hvor finder man egentlig så nogen henne? Jo, det gør man som end i den gamle by. AG Fokus har fået oplyst, at den gamle målrev Thomas Thorninger ikke kun skyder med fodbolde længere, men nu også er begyndt at skyde efter dyr. Faktisk er det gået så godt, at han skudt rådyr så sent som i søndags, og vores kilder har fortalt os, at han i øjeblikket er i gang med at skære råt kød ud inde på Prins Ferdinand i den gamle by. Hej, Thomas. Så. Så er vi i krig, men det er ikke lige sag. Kan du prøve at beskrive stemningen i omklædningsrummet efter kampen der? Det var faktisk der, vi tabte mesterskabet, ikke? Fordi vi var kun få point efter Brøndby, da vi alligevel sluttede, ikke? Så det var ikke lige netop den kamp, men det var klart, det var der, de kom med op igen i hvert fald. Forbi, de, jeg tror, det var der, de stak forbi os, eller var foran os. Det var i hvert fald, det er for lang tid siden, det må jeg nok indrømme til, at jeg kan huske det. Du har glemt det? Jeg har glemt stillingen, men jeg kan godt huske episoder fra kampen, ikke? Jeg kan huske deres anden mål, hvor Lennart Bak, han prøver at dække den ud over baglinjen, og så der kommer en lige og skyder den ind over mål, og de så scorer, ikke? Ellers så var det Martin Nielsen. Det er lang tid siden. Og hvad med Thorninger? Var der ikke mål i ham? Jo, jeg scorede to. Det kan jeg huske. Og det var ved sådan to hurtige aftræk der til at ind med mål. Fire dage senere, så spillede I pokalfinale i Parken, igen mod Brøndby, og der gik det jo en hel del bedre. Hvordan oplevede du den dag? Ja, det var ligesom, vi havde sådan mentalt overskud i hvert fald. Vi havde nok også noget at revancere, ikke? I og med, at de havde fået udlignet den føring, der vi havde. Og det var egentlig en kamp, hvor vi var, jeg synes, vi var spillemæssigt overlegen. Der var ikke tvivl om den kamp, så vidt jeg husker. På samme måde, der var ikke det drama, som der var i år, AGF, vel? Og så på udebane, ikke? Foran en fyldt park, ikke? Der var jo blå-hvide farver, eller blå-gule farver over det hele, ikke? Og jeg kan huske, de klappede os ud af banen efter kampen, ikke? Så altså, det husker man som rigtig god kamp, ikke? Jamen, det var stort, ikke? Også fordi det var, nej, det var så ikke den første titel, jeg vandt som senior, ikke? Men det var den første i Danmark, ikke? Jeg vandt, så det var stort, ikke? Og det var længe siden, at AGF havde vundet noget, ikke? Så, og hele byen levede med, ikke? På en anden måde, ikke? End hvad man ser i dag. Hvordan er det anderledes i forhold til i dag? Ja, man kan jo sige, at fodbold er jo blevet en del af underholdningsbranchen, ikke? På godt og ondt, ikke? Jeg ved ikke, altså dengang, der virkede som om, at der var det lige ved at blive skabt, ikke, det der mediehysteri, ikke, altså den fokus på kampen og så videre, ikke. Altså, men man kunne stadig gå stille og roligt rundt i Aarhus, ikke, uden at folk skulle hen og autografer og så videre, ikke. Altså, der må jeg sige, at vi sunder ikke de spillere, der spiller i dag, vel, altså, der er et andet hysteri omkring det. I dag. Hvad var det, I kunne, som de ikke rigtig kan i dag? Altså, der er mange faktorer, der spiller ind, ikke? Når du skaber et succesfuldt hold. Altså, en af de ting, det er i hvert fald, at du har en dygtig træner, ikke? Som har noget pondus, ikke? Som har noget gennemslagskraft, også i truppen. Ikke? Og så, man kan sige, du behøver endelig ikke den store truppe. Ikke? Altså, der var mange af de spillere dengang, som ikke var stjerner, men som var gode holdspillere, ikke? Så det der med at få skabt et fællesskab egentlig, det var nok det vigtigste, ikke? I vores succes. Sige, det var i høj grad Rudbæks fortjeneste, ikke? Han var dygtig til at tage spillerne på hver deres måde, ikke? Og sørge for, at de fik ansvar, men også at der var nogen, der blev holdt nede, ikke? Og give ansvar til de rigtige, selvfølgelig, ikke? Der er så meget udskiftning både på spiller- og ledelsesside, ikke? Jamen, du får svært ved at fastholde niveauet, ikke? Du kan bare se Brøndby i de her
sidste par år, ikke? Altså den udskiftning, der har været, ikke, med træner og spillere, det gavner ikke lige frem, vel? Følger du stadigvæk AGF? Ja, men mest old boys, jo. Jeg kommer måske også fra en generation, ikke, hvor skiftet over mod kun at have fodbold som det eneste, det var i gang, ikke? Altså dengang var der mange, som havde jobs ved siden af, ikke? Og jeg selv havde en uddannelse, ikke? Så man havde altid et eller andet ved siden af. Så det var ikke så svært, kan man sige, at finde noget andet at lave, vel? Få tankerne over på noget andet. Er det ikke det hele, Jacob?